Mathias Jensen, veloverstået opgør her i dag mod Fredensborg, hvor vi vinder 2-0. Er du tilfreds med indsatsen? Ja, jeg synes, det er den bedste hjemmekamp, vi spiller rent angrebsmæssigt. Vi skaber de der 8, 9, 10 chancer, som vi skal score på, eller har mulighed for at score på. Og meget mere kan man vel ikke bede om før kampen. Nej, ja, udefra set, så synes jeg også, at 8-10 chancer var der i hvert fald. Men den sidste skarphed manglede. Chris Jacobsen var ualmindeligt uskarp for en mål i dag, men så tror jeg, han en karakter på en anden måde. Ja, altså Chris han skylder også, hvis ikke noget. Han har været skarp i rigtig mange kampe og givet os rigtig mange point, og så ligger han op i dag i stedet for, det er fint. Han arbejder for holdet, og det er jeg tilfreds med. Med dagens resultater, så ser det ud som om, vi kravler op på en tredjeplads. Det begynder at blive sjovt. Ja, men så mangler vi kun 2 pladser endnu. Ja. Det er det, vi går efter. Vi er rolige omkring vores spil. Det bliver bedre og bedre, nu når vi har spillet meget sammen. Så jeg synes, det er godt. Det er jo blevet en lidt længere sæson for os, i og med at vi har en udsat kamp, som skal afvikles hen i midten af november måned. Hvordan holder I gejsten op hos spillerne? Nej, altså vi træner 3 gange om ugen, og jeg tror, at hvis spillerne fik at vide, at de skulle træne 5 gange, så tror jeg også, de havde gjort det. Vi er langt fra fodboldtræt, og vi glæder os til at komme til træning hver gang, og vi har fuld mandskab til træning hver gang, så det betyder ikke noget. Tillykke med det. Tak.